til uden at de der runer der. Og det er særligt det her lille dyr, der kravler rundt på MF, der er træls. Det er sådan en form for... Eller... mister sin star paddle her. Det betyder altså, at du må være egentlig på Singularities præmisser, at I vinder på det. Ja, det gør... Altså... Ja, selvfølgelig det tidlige spil, men ja, de spiller meget på det her. Nu kan se, at Kerber går og tager ja, der han bruger en follow til Force God, han får også knocket op. Hvilket gør, at Steve Fjerd, han bliver nødt til at bruge sin flash. Jeg tror simpelthen ikke, det er nok på ham, han kommer ind, og så får han altså også til sidst den her. Der er stadigvæk to levels bag Kerbers, så han skal stadigvæk passe på i den her en mod en. Det skal han helt bestemt. Engleguden, der igen kommer til at misse en engage her, hvilket gør, at han bliver fuldstændig burst. Han kommer ind og bruger sin quickness på ham, og så er McMyer igen til at redde ham. Men det var i sidste ende ikke helt præcis nok, der kommer en rigtig god stun også på Markmeier, så bliver han shot down, og det bliver to kill her til Matic. Jeg mener ikke, det er godt nok spillet af Solidarity her. Det er ikke engang, fordi jeg sikkert laver sig godt. Ja, Kerber også, han rammer en call of Force Guards, så skal det bare lige sidste Force Guards, han får nok op. Og også en rigtig god rupture her fra Steve Fjeder, som gør Kerber lige præcis ikke komme ind og få det sidste engage på ham. Og han overlever igen, men lige med nødder næppe igen. Rift havde bot her. Vi ja. Ser det på et på rolighed. Mens er alle kommet ind, der kommer altså også TP her fra Finn. Første omgang, så er det altså rolighed, der falder ned, men så falder tårn også ned, og det er det første tårn, der er ned igen. McMyer er nødt til at komme væk. Han smiter altså for at få lidt ekstra HP igen. Mens de er i kamp herinde i midtland. Alle kommer ind, for han kan fat på Maddie her. Ja. Så er der Baron. Jeg har stadig choke efter botlane. Jeg er bare spændt på en teamfight her. Om nu ja, han har altså TP op. De burde videre, at den er i gang. Elbog og Meyer gør alt, hvad han kan for at komme ind. Han får fat i Thor. Det er altså bare en Baron, de får. Det ser ikke engang ud til, at Steve Fjeder han teleporter afsted. Han beder altså bare hjem mod Steve Fjeder. De betyder også bare, at de får altså Thor nede i botlane. Og må ikke også Kerber, han kan gå ind og få det her Thor, hvis han ønsker det. Der røger altså også Thor ind i midlane, og det begynder at falde fuldstændig fra hinanden nu. Ja, det er... Der er styr på tilværelsen for... Ja. Hvad hedder det... Singularity. Ja, de fik også lige fanget Elbog Meyer, og så kommer der altså en palace, der er lige i hovedet på ham. Der røg Steve Fjeder altså også med Baron Power, og nu også en Redemption til at holde det hele sammen. Jeg tror ikke, at de holder lang tid. Elbogen prøver altså at komme ind og se, om han kan få fat på Maddie, men han bruger altså både heal og flash til at komme væk. Og så får de altså det første inhibitor-tårn. Young Crux skal komme ind og gøre, hvad han kan. Finfin kommer også ind og får rigtig meget skade. Alle i sidste ende kommer ind og får fat på Finfin, men får altså bare alt for meget skade til det her. De kan ikke engang nå at komme tilbage til Fountain, inden I er tilbage. Lige nu er der altså kun en Nexus tilbage, og den falder der, og så er det altså første kamp her til Singularity. Sikke en eksplosiv kamp.